synes, jeg fik et chok. Er vi med det? Ah! Det er din venner! Sæt dig ned! En hilsen hjemmefra har jeg aldrig nogensinde troet, at den ville komme. Og de tre høns, der er, det betyder mig rigtig, rigtig meget. Jeg skal hilse fra din mor og far, og alle dine tykker med første dag. Tillykke! Yeah. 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 Oh my god! Jeg kan fortælle dig, det var en kugle, en mega varm kugle, der bare gik igennem mig. Oh my god, man! Så kommer jeg ind i slusen, og så er der bare to flag, og en ordentlig motherfucker lavkage med jordbær, og det her kommer hele huset til smil af. Se, hvad jeg har fået, mand! Sådan, mand. Nu er der lavkage, mand. På under 5 minutter, så sidder vi alle sammen i bordet. Hele familien. Fuck jer alle sammen. Ikke? Ej. Du står altså med en ret sindssyg kniv. Vi har haft nogle fucking lorte dage her, og nogle gode dage her. I går har jeg været rigtig sur, og i dag har jeg været sur på dig, Carsten, så går jeg ind til festen og brokker mig helt vildt meget. Men i sidste ende, så siger jeg til festen, og tro eller ej, jeg hader ham ikke. Jeg hader ham ikke. Fordi min far har lært mig en ting. Du må ikke hade nogen mennesker. Og så spørger jeg ham, om vi kunne bare få en time. Og grund til, hvorfor jeg spørger, om vi kunne få en time, fordi vi kan glemme alt det der lort. Så måske vi to kom, bare lidt kan komme tæt på. Bare lidt. Jeg ved godt, det bliver ikke sådan her, men bare lidt. Men jeg har fandme sagt det for hjertet, da jeg mente, men og jeg siger også, jeg hader dig ikke. Hvad hun siger hen over kagen, at hun ikke hader mig, og hun også har fortalt det til fisken. Det er jeg glad for, og håber på, at den her lorte uge snart er overstået, for jeg tror, hvis det ikke er den eneste, der rent faktisk godt snart kunne knibe en lille tår, det er pisse hårdt at være her i den her uge. Jeg er glad for, at Big Brother har gjort det her, som han har gjort nu.